Hej. Velkommen til. Jeg har glædet mig til at møde dig og fortælle dig en masse om flyveledelse. Måske ved du allerede, at der findes forskellige slags flyveledere, som er ansvarlige for hver deres luftrum. Lad os komme afsted, så fortæller jeg det hele på vejen. Når alle er kommet ombord på flyet, starter rejsen. Først skal flyet trille fra gaten og ud mod start- og landingsbanerne, og her er det en Epron-flyveleder oppe i tårnet, som styrer flyet. Det sidste stykke vej ud til start- og landingsbanerne bliver kontrollen med flyet overleveret fra Epron-flyvelederen til en Tower-flyveleder. Tower-flyvelederen sidder også oppe i tårnet og giver flyet tilladelse til at køre helt ud på startbanen og til at lette. Hvis flyet afgår fra København, vil flyet blive skiftet til en approach-flyveleder, når tårnflyvelederen ikke længere kan se flyet fra tårnet. Approach-flyvelederen sidder i kontrolcentralen. I de øvrige lufthavne rundt om i landet bliver tårn- og approach-funktionen varetaget af den samme flyveleder, som sidder i tårnet. Når flyet har bevæget sig ud af lufthavnens område, overdrages flyet til en ACC-flyveleder. ACC-flyvelederne sidder i kontrolcentralen i Kastrup og håndterer alle de fly, som bevæger sig ind og ud i hele det danske luftrum. Inden flyet lander, vil det blive overleveret til en approach-flyveleder og efterfølgende til en tårnflyveleder, som sørger for, at flyet lander sikkert. For hurtigt at opsummere, så startede rejsen i lufthavnen med Epron, efterfulgt af tårnflyveledere, og derefter approach-flyveledere. Når flyet forlader approach-luftrummet, overtages det af en ACC-flyveleder. ACC-flyvelederen arbejder i det, man kalder kontrolleret luftrum, og lige under det findes ukontrolleret luftrum. I dette luftrum styres trafikken af en flyveleder i KOIF, som også sidder i kontrolcentralen i Kastrup. I kontrolcentralen sidder også FDA eller briefing. De fungerer som en slags informationscentral, som holder styr på en masse information og sørger for, at de rigtige mennesker bliver informeret på det rigtige tidspunkt. Det kan for eksempel være flyveplaner, NOTAM eller andre vigtige informationer. Nu håber jeg, at du har fået lidt bedre styr på, hvad flyveledelse egentlig er for noget. Det var rigtig hyggeligt at møde dig, og tak for, at du så med.